sammen. Så er vi på vej over til banegården. Klokken den er, tror jeg, halv otte, lidt over syv. Og vi skal med bussen her, eller med bussen med toget. Vi skal ind og have toget, og så skal vi til et møde, et hos Blaze sammen med Jan. Om alle mulige hemmelige ting. Men det bliver spændende nok. Nu skal vi bare lige komme afsted. Jeg er rimelig smadret. Jeg ved ikke, om vi kan se på mig. Yes, lad os komme derind. Ja, det er helt oplagt til selfies lige nu. Fandt det, hvor morgen frisk er. Kræftet med morgen klar nu. Nu er man klar. Nu er man fandme klar til et vigtigt møde, mand. Så er der fandme morgen, mand. Jeg har kæft, det minder mig om Rasmus Brohave eller alt andet, mand. Det er Rasmus Brohave sætter ved vand og så et eller andet slatten sandwich. Men altså, jeg skal prøve at være godt forpillet, jo. Vi til København. Nu skal vi bare ind til Splay-kontoret. Må vi se, om Jan han er der. Hvad fanden laver du der? Man står lidt tæt. Hvis jeg dør nu, Kasper, i den her elevator, så kan du vel egentlig også. Så dør jeg nok også. Ja. Jeg venter, jeg lander op på. Oh shit, på dig. Video på YouTube? Jo, jeg laver videoer på internet og YouTube og videoer. Ja. Så. Og jeg er dårlig. Ja, det er du. Jeg er lige nødt til at have dig med i videoen, bare lige så jeg kan få nogle visninger. Super. Man får ikke nogen visninger af mig. Åh, oh, nej. Rasmus, kig lige herover. Hvad fanden, hvordan er det, du ser ud i dag? Det er bare lige for, at du kan være et thumbnail. Nå. Hey, må vi ikke alle sammen være thumbnail? Det er lige at lave. Jo, kan vi det? Hygge ved Splay thumbnail. Ølle, bille, brød. Kom og køb. Hey du. Det kommer jo op i morgen. Sådan der, tusind tak. Er det min, der er? Det er din, ja. Så er der med. Så er vi færdige op hos Snæ. På Slæ. Og så skal vi til Odense. Ja, det skal jeg. Jeg ved ikke, hvad I skal. Jeg er fin på den. Jeg vil gerne bede om et jordbærmilkshake. Var det super? Hvad skal den koste? Nej. Kan du lige... Hvad så? Kæft, vi får en god plads nu. Jeg skal skige herhen. Vi får det her. Ski? Ja, for helvede. Ja, for helvede. Jo, bare okay. Hvor skal sidde? Det er jo ikke den der, vi skal med. Vi giver til at finde din morgen. Er det ikke den der, du skal med? Det er det der, I skal tage der. Ja, det er godt, du. Ah, det... Hey, jeg har reserveret her. Har du plads her? Ja. Åh, fuck, hvor sygt. Lige går ind i den morgen. Er det her seriøst? Ja. Man tænker bare, at det hjælper ikke mere. Man tænker bare, at folk kan gøre det allerede.
Vi ses der. Jeg er nødt til at løbe. Jeg skal nå mit tog i går. Nå. Farme fine. Så er det bare om at løbe til, jo. Ja, de bliver så hurtigt voksne. Seriøst, jeg er så smadret lige nu. Jeg skal bare hjem. Hvor kæft, hvor jeg er træt, mand. Jeg har ikke engang lavet særlig meget i dag. Jeg har bare været til møde og bare frem og tilbage. Oh shit, mand. De kører bare. Ah, man altså. Jeg er smadret, ja. Så er vi kommet af bussen. Kæft, jeg bare kender det, når man er bare virkelig er så drænet for energi, man næsten ved at brække sig. Jeg nok ikke ved at brække mig, men jeg er godt nok sløv, mand. Sådan, hold kæft, jeg ved ikke, hvor fanden det går. Jeg føler mig ikke engang syg. Det er ikke, fordi jeg vil være syg. Jeg er bare træt. Træt af livet, og tror bare, man skal ende det her egentlig. Okay. Måske lige hissigt nok. Vi er snart hjemme. Som I nok kan se. Jeg er lidt sammen. Jeg er lidt vågnet. Klokken den er lidt over 12, så jeg vil bare egentlig bare ikke mig til at sove igen. Jeg vil bare lave en afslutning her på bloggen. Tak fordi I så med. I morgen der skal vi ud og lave en mulig byen. Have planen. Filme noget for nogen og sådan noget, men det må I se i morgen. Jeg håber I nåede at se med. Tak for i dag. Hej.